Men næste gang skal du sige, okay? Til næste gang er det flest. Mikkel Bendiksen, er det Ole Borg? Det kan du tro, det er. Ja, jeg har skrevet til dig, om vi kunne interviewe dig om nogle spørgsmål inden for terror. Ja. Ja. Skal jeg bare gå i gang, eller hvordan passer det dig? Ja, okay. Jamen, det er fint nu. Husk at optage det. Ja, det er vi også i gang med. Det er godt. Det er 9. klasse, ikke også? Ja, det er 9. klasse projekt. Og det er sådan et projekt, I laver i dansk samfundsfag, eller hvad? Nej, men det er bare et projekt, og så har vi så overemne forandring og konsekvenser, så tænkte vi, at terror, det var egentlig et ret godt emne, også på grund af det er ret bredt. Så der var meget at finde ud af om det. Hvad var det nu, du sagde der? Altså, du snakker lige med Victor, hans partner. Ja. Vi vil først starte med at spørge dig om, hvad du... og skriver du nogle artikler om terror? Ja. Ja, er der så noget, der tit går igen, når du så skriver de her artikler om terror? Hvad har du sådan viden om det? Altså, der er jo terror i udlandet, og der er terror i Danmark. Ja, der er jo terror stort set over det hele. Ja, altså terroren i udlandet har jeg ikke så skrevet så meget om, men jeg har været med til at skrive om terroren i Danmark, altså den, der fandt sted den 14. 15. februar på Krudttønden og ved synagogen i København med Omar El-Hussein. Ja. Og så har jeg skrevet en række artikler og en bog om en PET-agent, som var med til at opspore terrorister i udlandet, en fyr, det her Morten Storm, som har været fremme i mange medier her. Og endelig arbejder jeg lige nu på en stor artikel om en ung dansker, der konverterede til islam og blev islamist og rejste til Syrien for at kæmpe mod Assad for et islamisk kalifat. Ja. Han var nemlig også involveret i nogle planer om terror i USA, nogle planer, der blev stoppet af de amerikanske myndigheder. Ja. Så jeg har skrevet en del om terror på den ene eller anden måde. Ja. Hvad synes du sådan om terror? Altså, synes du det er i orden, at de for eksempel... altså, der er jo en gruppe, som der så har et mål, og så bruger de civile mennesker til at dræbe dem for at skabe en frygt på en måde. Altså, hvad synes du sådan overordnet om det? Det er et demokratisk samfund, som må selvfølgelig tage afstand fra, fordi den måde, man skal forsøge at ændre tingene på, skal være ved demokratiske og ikke voldelige midler. Så derfor bør alle demokratiske borgere tage afstand fra al form for terror. Ja, altså, hvad synes du om det der er Rusland og USA, de bomber IS i Syrien? Altså, er det noget, du har sat dig ind i her på det sidste? Eller? Ja. Altså, et er, at man som journalist skal man jo forsøge at beskrive, hvad der sker sådan rent objektivt. Så hvis når jeg nu siger noget om, hvad jeg mener, så er det selvfølgelig mere som privatperson, fordi journalister skal være tilstræbt objektive. Hvordan ser du dem som en journalistøjne, for eksempel? Med journalistøjne? Jamen, med journalistøjne, altså vi går efter at finde de vigtige og relevante historier for det vigtigste, hvad der foregår i verden. Og der er det vigtigste, der foregår i verden, eller noget af det vigtigste, der foregår i verden lige nu, er jo kampen mellem Vesten og islamisk stat i Irak og Syrien. Og derfor som journalist, der rapporterer vi rigtig, rigtig meget om det, som I også kan se i tv hver eneste aften, hvis I læser aviser. Journalistisk set er det helt afgørende, vi beskriver det, fordi det er noget af det vigtigste overhovedet, der foregår nu, fordi det sætter spørgsmålstegn, og også fordi det så lige pludselig giver sig udslag i, at konflikten breder sig ind i Europa, som det gjorde i Paris for kort tid siden, og som det også gjorde i Danmark tidligere. Ja, men... med Krudttønden. Men jeg tænker sådan, altså også sådan lidt, altså hvorfor er det, der er brug for terror? Altså, det ved jeg ikke lige, om du kan svare på, men hvorfor er det, at folk de kan, altså de har et mål, kan man ikke
kan man ikke gøre noget andet end at dræbe civile mennesker? Ja, det skal du spørge terroristerne om. Ja, men det er jo selvfølgelig svært for dig at svare på. Det vi har, altså vi har jo om ikke været i kontakt med terroristerne, det har vi jo ikke, men vi har jo sådan set, hvad de har skrevet på Facebook. Vi har hørt, hvad de har sagt, og vi har hørt dem råbe ting umiddelbart efter de har begået deres terrorhandlinger. Ja. Det er jo fordi de ser jo en krig nu mellem vestlige værdier og så islam. I hvert fald den form for islam, som de tror på. Ja. Den oprindelige islam, som den var på Muhammeds tid. Og de ønsker et samfund, der er styret af Koranen og sharia-loven fra Koranen. Ja. Og vestlige samfund ønsker et samfund, der er styret af demokrati og ytringsfrihed osv. Ja. Og det sammenstød der, det opfatter terroristerne som om, at Vesten forsøger at knuse islam. Derfor går de til modangreb på Vesten med nogle metoder, som for eksempel giver sig udtryk i, at de skyder, de begår terrorhandlinger i Paris og USA og København. Sådan noget. Ja. Og som journalist er det selvfølgelig noget, man skal skrive noget om. Som privat borger, så kan jeg jo kun tage afstand fra den metode, fordi når man er vokset op i et demokratisk samfund som det danske, så tror man på demokratiske værdier, og ikke på vold. Nej. Hvad var det nu, jeg vil spørge om? Ja, det har jeg sagt. Altså, der er jo nogle... man lukker jo en masse indvandrere og sådan noget ind, og der kommer også en masse ind af landegrænsene. Altså, hvis man nu kunne... Hvis man nu ikke lukker så mange ind, så altså, når der bliver lukket folk ind, tror du så, at der måske kommer terrorister igennem, der er altså en af dem, at det er fordi, de prøver på noget, eller om det, altså også, hvis der nu er sket noget med, hvis der er et land, der blev bombet af terror, tror du så, at de vil prøve at få hævn på en måde? Det så man jo i Paris her for kort tid siden, i det, at et par af de terrorister, der stod bag angrebene i Paris, de var kommet ind via Grækenland, altså den rute, som flygtninge fra Syrien via Tyrkiet anvender for at komme ind i Europa. Så det kan man vist godt sige, at nogle af dem, der kommer ind, har givetvis nogle meget fjendtlige holdninger, og måske omstøbt så fjendtlige, at de vil lave terror mod Vesten. Men det er jo langt fra de fleste af dem. Altså langt flertallet er jo fredelige mennesker. Ja, altså synes du, at altså det som terroristerne gør, synes du det, altså noget af det, synes du det er i orden? Synes du det er i orden, der for eksempel er terror? Intet. Der er intet, der er i orden, eller hvad? Intet overhovedet. Jeg kan kun sætte kraftigste afstand for terror. Ja. Og det bør alle mennesker i et demokratisk samfund gøre. Ja, det kan man ikke acceptere. Nej, selvfølgelig, men altså jeg tænker sådan lidt, at altså vil der være nødt til at lave terror på et tidspunkt, tror du? Fordi... Nej. Okay. Altså... Så synes du selvfølgelig, at man skal stoppe terror, men tror du nogensinde, der kommer til at være mindre terrorangreb, end der er? Og hvis ja, så hvordan... Altså, hvordan tror du, man kan stoppe? Hvad vil være en god idé? Jeg tror, det er umuligt at forhindre terror, fordi der vil... Ja, jamen selvfølgelig helt... Altså, det er umuligt helt... til at begå terrorangreb. Altså, for eksempel... Det er jo ikke kun islamisk terror. Det er jo for eksempel Breivik i Norge. Ja. Altså, han begik den der terrorhandling alene, og alene på baggrund af sin egen forskruede opfattelse af virkeligheden. Så man kan aldrig komme til at stoppe terror fuldstændig. Nej, men den terror, der er, hvad skal man sige, organiseret i forhold til den aktuelle situation med islamister og IS og sådan noget der, den terror, den kan man, tror jeg, gøre mindre med at knuse IS. Ja, Victor, har du noget, du vil spørge om? Nej, jeg tror ikke, der er mere. Jeg tror, det var det. Tusind tak skal du have for det. Ved du hvad, I skulle tage at gøre? Ja. I skulle tage og ringe
ringe til et par politikere også. Ja. En fra den yderste højrefløj, altså for eksempel en fra Dansk Folkeparti, Ja. og en fra Enhedslisten. Ja, det vil jeg lige se på. Tak for det råd. Ja, det er godt. Fint. Hej. Ja, hej. Det var der.